Ja, goddag og velkommen til billedkunstner Lina Morell-Jardov, og det er altså mig. Jeg sidder her i mit atelier, som jeg startede for et års tid siden, med det formål, at vi skulle være en masse kunstnere sammen, for det er lidt ensomt at gå og være kunstner. Jeg har malet siden jeg var 4 år, og det har altid været en meget, meget stor del af mit liv. Nu går det heldigvis bedre i dag med at kommunikere. Da jeg var barn, der kunne jeg faktisk ikke tale ordentligt, så jeg kommunikerede via min kunst. Og dermed fik jeg selvfølgelig en masse ting ud via det, og det gør jeg så også i dag. Mit liv er mine malerier, og malerierne er mit liv. Jeg vil gerne udtrykke kærlighed og omsorg og healing til de mennesker, som går rundt og kigger på malerierne, enten på faniseringer eller i deres egen private hjem. Selvfølgelig får folk også en stor oplevelse, når de kommer herop på atelieret, for det ligger i sådan en meget skønne omgivelser med marker og masser af natur heldigvis. For det betyder utrolig meget for mig at være tæt på moder jord og på naturen. Jeg føler ikke, at jeg kan leve uden moder jords nærhed, vil jeg hellere kalde det. Det er meget vigtigt for mig. Hvis jeg er ked af det, eller hvis jeg er nede over et eller andet, eller man er inde i en periode i ens liv, hvor det går dårligt, så er det vigtigste for mig, det er at gå ud i naturen og få den healing, som jeg så får fra moder jord. Og det er så den, jeg gerne vil give videre via mine malerier til menneskerne, som er her på jorden i vores forvildede tilstand nogle gange. Det er så også den respons, jeg meget ofte får. Jeg har været på forsiden af telefonbøgerne, 98-99, hvor jeg har fået en bunke breve, små gaver, telefonopkald osv. Blandt andet var der en dame, som meget smukt ringede til mig og fortalte, at hun var syg. Og når hun vågnede, så kiggede hun på mine malerier, for hun havde skåret dem ud af telefonbøgerne og sat dem i rammen. Det betød utrolig meget for mig at få sådan en meget smuk besked. For det, hun sagde, det var, at hun følte, at hun blev gladere, hun blev mere optimistisk på trods af hendes meget svære sygdom. Det er bare vidunderligt som kunstner at få sådan nogle reaktioner. Og det er så, man kan sige, min primære opgave i det her liv, det er at formidle kærlighed, optimisme og healing og glæde. Og det er så det, jeg åbenbart så til min store glæde formår, for det er jo den respons, jeg får fra folk. Hvis vi skal gå lidt dybere i malerierne, så ofte så starter jeg ud med at arbejde med papir, som jeg krøller og ligesom lader forme af sig selv, sammen med noget vand og noget lim og noget maling, så jeg står med fingrene dybt nede i malingen. Jeg er simpelthen totalt smurt ind i, man kan snart ikke se huden. Og så arbejder jeg med det. Og så lægger jeg 8 lag på, 9 lag på af akryl og oliemaling. Og så kommer jeg faktisk til at ligesom være ligesom det her, der er her bagved, hvor jeg ligesom synes, nu er jeg ved at være der, nu er jeg ved at være færdig med det maleri. Jeg begynder at give dem nogle blanke tiltag. Det er meget vigtigt for mig med farverne. Jeg føler selv, at farverne er min styrke. Og der er jo også nogle vise mennesker for mange hundrede år siden, som sagde, at farve var hele, og det tror jeg bestemt på. Og det er også den kombination, føler jeg selv, af farver og så videre, som giver det her udtryk i malerierne. Og når det så er på ligesom som det er ligesom her, så begynder jeg så at lægge kvinderne på. Og kvinderne er jo det feminine aspekt i den her verden, som jeg synes egentlig, at verden trænger til, fordi det hele er så maskulint med masser af krig og konflikter og undertrykkelse, både på den ene og den anden måde, både af kvinder og mænd. Så derfor så føler jeg for mig, at det er meget vigtigt at få kvinden med ind i. Jeg har også begyndt at lege en lille smule med, at der også er mænd med inde i billedet, men de bliver straks kørt lidt ned i et hjørne. Jeg synes ligesom, vi er lidt mandsdomineret nok i forvejen. Så det vil jeg gerne have frem. Jeg vil også gerne have lidt erotisk frem i malerierne. Det er også ligesom en lille ny drejning, der begynder at komme ind i mine ting. Men som sagt, så bliver det ligesom, at når jeg
med det maleri, som er her, og som står inde helt bagved, så putter jeg kvinden på. Og så den tegner jeg faktisk op som en streg. Og nogle gange får de helt ansigt på, andre gange så får de kun en lille mund eller næse eller øjenvipper. Nogle krøller i håret måske. Det er sådan meget op og ned, alt efter hvad jeg lige føler, at det maleri har brug for eller skal have på sig. Min inspiration, det er simpelthen for mig at lade være med at tænke. Jo mere jeg tænker, jo værre bliver det. Og ved at kunne bare åbne en kanal, hvis man kan sige det sådan, uden at man bliver for kryptisk, så er det sådan set den energi, der flyder igennem mig. Men som sagt, som jeg startede med at sige, moder jord og naturen giver mig et enormt stor inspiration. Og hvor jeg finder inspiration til at lave kvinderne, det er mest fra bøger. Jeg har nogle forskellige bøger, som jeg har købt i udlandet, blandt andet i USA, for der var ikke så meget af det før i tiden i Danmark. Det begynder sådan at komme lidt mere. Også på grund af sadomasochisme og alle de ting. Fetisme er blevet mere relevant og i orden. Så er der pludselig mange flere kvindekroppe på markedet, man kan male og tegne efter. Op til en udstilling og flere gange om året, så har jeg også en levende model, som kommer her i atelieret, som jeg så tegner kroki efter, og så også videre overfører på oliemalerierne. Og det var så egentlig det, der får mig til at fortælle, at jeg decideret bruger oliemaling. Jeg bruger ikke ret meget akryl, fordi det er vigtigt for mig at få den der glans frem, som oliemaling kun kan give. Det kan akryl faktisk ikke. Jeg bruger det selvfølgelig til mange af de første lag, for så kan jeg jo vente ret lang tid, fordi det kan tage op til et halvt år for et maleri at tørre. Det er også derfor, at I måske tænker, når I kigger rundt her, at der er utrolig mange malerier, men det er fordi, at vi er nødt til at være i gang med mange malerier af gangen, fordi så hvis jeg maler på et, så skal jeg vente i en 5, 6, 7 dage, før jeg kan male igen sådan 100%. Jeg kan selvfølgelig godt male lidt, men ikke sådan virkelig i dybden, og det er så det, som ligesom gør, at jeg så maler på så mange på én gang. Der er også forskellige effekter i med glans og ikke-glans, som jeg holder utrolig meget af. Jeg kan rigtig godt lide den der effekt, som gør, at når man så putter lys på, hvilket jeg synes er belysningen af halvdelen af maleriet. Jeg siger altid til folk, når det er, at de køber et maleri, og de skal huske at investere i en halogenbelysning, fordi det er halvdelen af maleriet. Der sker så mange ting, når man putter elektrisk halogenbelysning på. Der sker også en hel masse ting, når det er, at naturlys kommer ind, men det er en meget vigtig kombination, for ellers så dør maleriet faktisk om aftenen, når det er mørkt, og det er jo lidt synd efter, som man gerne skulle nyde det så meget, man overhovedet kan.